Velkommen til denne her uges video om det danske webs historie i 90'erne. Jeg er i gang med at kigge på de forskellige kasser, man kunne købe i butikkerne til at komme på nettet og købe en browser. Og i dag er vi så kommet til den anden af de danske kasser, Opasia, som kommer i foråret 1996. Og vi kan lige se på den. Den ser sådan her ud. Jeg vil også lige skifte over til en større skærm, så vi kan se det helt ordentligt. Sådan. Og den blev lanceret, som sagt, i foråret 1996, og der er så meget i kassen, at jeg bliver nødt til at dele videoerne om den i to forskellige videoer. Så først så kigger jeg på selve indholdet, det mere tekniske i kassen, og næste video så kigger jeg på, hvad der er på den CD-ROM, som ligger inde i. Så foråret 96 kommer den her på banen. Jeg har fundet lidt gamle aviser, så vi kan se her, hvordan reklamen blandt andet så ud. Det var logoet for den, og det var den måde, der blev reklameret på. Og her er en anden avis oppe til herovre med PC'en til Opasia, og I kan se det, jeg har streget ind under, den var rødt. Der står, at man hos Opasia, som altså er til Danmark, der har det her selskab, og det er dem, der laver den, der betragter man det her Opasia-miljø som et sted, hvor folk kan starte. Fordi på det tidspunkt var det ret svært at finde ting. Folk anede ikke, hvordan de skulle finde rundt på nettet. Så man vil lave det her Opasia-miljø som et sted, hvor man kunne starte, og så derfra klikke sig ind og komme ud på de forskellige steder på nettet. Det kigger vi lidt mere på i den næste video, hvor vi ser lidt på CD-ROM'en. Det gik ikke helt, som de har regnet med. Det her det er fra et par dage efter. Internetkunder blev snydt for premiere. Det var nemlig sådan, at de kom til at kludre i det med nogle passwords, og der var 6.000 af kunderne, som fik forkerte passwords, så de kunne simpelthen ikke komme på. Kedeligt for dem, men det lykkedes i hvert fald. Men lad os prøve at se på kassen, og nu skal jeg have vendt mit kamera nedad. Sådan. Internetmodem, internetfax, elektronisk post, homebanking og telefonsvarer. Det er, hvad de lover i den her fine kasse. Købt hos Unipro, som I kan se her. Unipro var en computerforretningskæde, som startede her i Aarhus, og sådan en lille ekstra, sjov sidebemærkning, så her i lørdags var jeg til sølvbryllup med nogle af vores gode venner, og der hilste jeg på Martin, og Martin var ham, som stiftede Unipro, men vi kommer ikke lige til at snakke om den her kasse. Men Unipro var et af de 3 steder i Danmark. Det var Fona, det var Unipro, og så var det til Danmarks egne butikker, hvor man kunne købe den her pakke. Lad os prøve at se, hvad der er i den. Igen. Sådan. Det ligner jo mest af alt en stor bunke ledninger. Det er det sådan set også. Lad os prøve at kigge på det. Der er først en her, som er den, der giver strøm til modemet. Simpelthen ganske almindelig strømklods. Her har vi et andet kabel, som bliver brugt til at sætte ind i modemet, og den her skal så ind i computeren. Der, og så har vi denne her, som er den, der skal ind i modemet, og så her har vi et godt gammeldags telefonkabel, eller telefonstik, som ikke rigtig kan bruges til noget i dag, de fleste steder i hvert fald. Så jeg kan også lige tage den her, så har vi selve modemet, et Lasat modem, kommer også i Opasia i en udgave, der kun er cirka sådan den her størrelse. Men det her det er sådan en lidt større udgave. Så er der nogle disketter, der er denne her, den første her, Lasat, som er driverne til modemet. Så er der her noget, der hedder Trio Communication Software, som blandt andet er fax software, og det kan også forskellige andre ting. 3 disketter, så kan man bare gå i gang. Så er der dem, det på sin vis handler om. CD-ROM. Det vil have den ordentligt ud. Den, jeg har købt her, der er en version 2.1, og så er der også en version 3.1. Så den kommer altså i nogle forskellige versioner, og man skulle så betale hver gang, men der kommer en ny version med forskellige tidsmæssige mellemrum. Her har vi en folder, internet modem, som fortæller om, hvordan kommer vi på det her fine nye Opasia miljø. Instruktion og en fin tegning her over, hvordan man sætter det hele sammen, og hvordan man får disketterne ind.
Derudover så er der en lille folder her om priserne, taksterne for at bruge det her. Og til sidst en lille folder om her, hvor man kan kigge på, nu bliver den ikke helt skarp, lige her, som er et Danmarkskort over, hvad det koster at ringe op fra forskellige steder i landet. Men det kunne være sjovt at se, om vi kunne få noget strøm i det her modem, så jeg forsvinder lige et øjeblik. Sådan. Det gode gamle Lasat modem her, det virker endnu. Så man kan se, der er simpelthen strøm i det. Men vi kommer ikke ret meget videre. Jeg kan godt tage det her kabel her og sætte ind i modemet her. Det er nogle dage siden, jeg har prøvet det. Sådan der. Så sidder den bag i. Og egentlig så skulle det her store stik sættes ind her. Sådan. Og så skulle den her ende så ind i min computer. Det er en ny Mac, så det kommer det ikke sådan lige umiddelbart. Så vi kan ikke komme videre. Vi kan hverken få det her ind i computeren. Vi kan heller ikke finde en telefonstik, hvor det her det virker. Men så kan vi jo gøre noget andet. For jeg synes lige, I skal ikke snydes for at se eller høre, hvordan sådan et modem det lød. Og der er faktisk nogle venlige folk, som har lavet en lille video på YouTube, hvor man kan høre sådan et Lasat modem, som kalder op. Så lad os lige prøve at starte den. Sådan, så er jeg her igen. Ja, det er jo sød musik i en medieforskers øre at høre sådan et gammelt modem. Men det var bare, hvad jeg havde at byde ind med i denne her video. Så den næste video, der kigger vi sådan lidt mere på, hvad der egentlig var på den her CD-skive, som fulgte med Opasia-pakken.